Livet er et kort sekund, men at have et job er sundt. Her i TVU, hvor selve glæden er, kreativiteten spirer her og blomstrer. Alle ved, hvor alle bor. Ak, så får man nyt kontor. Nogen er gået fra os nu, nok fordi de savner dro. Resten følger chefens ord. Glemmer du et walking rally i en fart? Husker du, at det var næsten mere end rart? Mindernes rørvig var måske bluff. Er de en boble som pif paf puff? Glemmer du de år, da Gravesen var god? Husker du, at bossen nu er Karl Otto? Hver en vej, råb og hver spærling har vi talt. Glemmer jeg, så husker I alt. Kurserne blev os for ondt. En gang løb det lystigt rundt. Sum og rif og ruf og sprog og EDB. Teori og praksis mødtes her og skiltes. Først fik vi en ny struktur. Ak, man ser den ikke dur. Men så får vi atter en, skønt vi havde mange men. Siden får vi nok et fur. Husker du det radioråd på første sal? Husker du, når Thorstein ikke var så gal? Minderne har vi vel over her. Dem kan ham dit liv skulle aldrig tage, aldrig tage. Glemmer du, vi nu er gruppe 1 og 2. Glemmer de, så får dig et par større sko. Hvert et samråds fællesmøde tager sin tid. Glemmer du, så siger de skrid. På personlig udvikling sker en masse ingenting. Folk vil bare bort, før kurset er i gang. Vi vil se et formål, vi vil se resultatet. Man vil gerne vikles ud, men bliver taget ved sin tud. Sådan gik halvanden dag, mens vi
uden ro og mag. Tænkte, dit liv er sgu en stud. Glemmer du, vi ikke mere er os og dem? Husker du at leve mellem 9 og 5? Faggrænser vil stadig flere have. Min fordom skal dit liv sgu aldrig tage. Nej, aldrig tage. Glemmer du, der er forskel mellem ged og gnu? Husker du, din leder ikke kun er snu? Hver en gruppeanalyse har vi glemt. Udvikling, det er sgu ej nemt. Nogen siger, at stress er sundt. Andre har i ryven ondt. Tænk, min sidemand, hun laver aldrig noget. Hvorfor er det mig, og kun mig, der knokler? Vi har personalestop. Flere dyrker fagligt snop. Nogen lever med sin brok. Andre går agurk og mok. Er vort sammenhold et flop? Husker du, at livet det er nu og her? Glemmer du, at det er lige her det sner? Vi har hinanden i TVU. Hvis vi vil have os, men hvad vil du? Husker du, vi også mødes efter jul? Tror du på, vor fremtid ikke kun er hul? Hver en vane og hver en plejer har jeg talt. Gør os hel og gør det ej halt. Oh yeah. Hold da god, du.